så er det stadigvæk mandag aften, selvom at dem, der ser den her film helt ny, så er det så tirsdag. Og nu er Dallan her i værkstedet igen, efter at have tjent 165.000 euro på at sælge Big Baller inde på Farming Simulator 2015, så jeg snart har råd til at købe en ny Case International traktor. Og samtidig med sig, så lige tjekket vejrudsigten for i morgen. Og det ser ud til, at vi får en rigtig, rigtig fin vejr. Wow, rigtig fin dag igen i morgen. Og herude, der skulle temperaturen sådan cirka komme op omkring 14 grader, når det kommer til at blive allervildest. Så derfor så har jeg sat gang i mit nye blæseri, som jeg så vil prøve at teste i morgen. Så samtidig med, så har jeg lige reset og nulstillet mit termometer herop, så jeg kan holde øje med, hvor høj en temperatur jeg får i morgen. Og den der blæser, som jeg nu har sat på, det er så den der loftsventilator, eller waveventilator, som jeg stod og rodet med for et stykke tid siden. Og den her lige filler lidt med, så jeg kan få den til at passe ind i det her 110 mufferi her. Og det er sådan, måske ikke sådan helt så nemt, fordi at, de har ikke sådan i helt samme dimension, de der fætter der. Men så fandt jeg så lige ud af, at jeg nappede lige min rulle her med det her filihøjser her, man bruger til at lime på glaslister til termoruder og alt muligt andet pjat. Det kan også bruges til tusindvis af andre ting. Hvis jeg lige tog sådan et stykke, så lige slog rundt omkring det der rør der, så passer den skide godt. Og så er der nok nogen, der tænker, jamen så starter den der blæser der, og så kører den hele tiden. Det gør den så ikke helt, fordi at jeg har sat et tidsur på den. Og eftersom vi får så meget fint solskin, svært det meste af dagen i morgen, herude der skulle det så starte omkring ved 8-tiden, sådan cirka, så har jeg sat uret til at starte blæseren kl. 10 i morgen formiddag, og så skal den slukke den igen kl. 5 i morgen eftermiddag. Det der tidsur, jeg har, det gør noget sådan et meget, meget billigt, så det kan kun tage en halv time ad gangen. Ellers så, nu hvis man så vidste, at det mellem kl. 11 og kl. 13, der ville blive overskyet, så kunne man bare sætte den til at stoppe blæseren der. Hvilket så måske vil være lidt en bøvl, fordi nu hvis jeg skal det der til at køre hele tiden på det der tidsur, så er jeg nødt til at stille den hver eneste dag efter, hvad jeg tror på. Men det er sådan lige meget sådan for testens skyld. Og hvordan det her det kommer til at gå, det kan I lige se om 2 sekunder. 1, 2... Så er det tirsdag. Så noget skrammel. Så kommer man glad hjem fra arbejde af, og så daller man her i værkstedet, så tænker man, så nu skal vi se resultater på det her skidt. Så finder man sig bare lige ud af, at det der skide tidsur, som jeg så har koblet på, af en eller anden grund havde besluttet sig for, at den havde sat sig i stå kl. 1 i nat. Min blæser har så ikke kørt hele dagen i dag. Men selvom den så ikke har kørt, så var der faktisk en temperatur på mit udgangsrør på 23 grader, da jeg kom hjem her fra arbejde. Og jeg stod så lige og startede den her, hvor jeg så kom hjem, og det der kort øjeblik, jeg startede, så fik jeg den faktisk helt op på 32 grader. Og minimumstemperaturen har så været nede på 11 grader her i nat. Og herinde i værkstedet har så været på 13,8, hvor den så max har været op på 17,8. Så kan man da sige total mislykket forsøg. Men nu får vi noget dejligt vejr i morgen igen. Så der vil jeg så prøve at tage en test igen. Og der vil jeg så gøre noget andet. Så starter jeg nemlig skidt lige når jeg kører på arbejde. Hvis ellers min dårlige hukommelse kan huske det. Fordi så er jeg bare lade den køre og ræse hele dagen. Og i nat, der skulle det så igen blive sådan halvkoldt, ned til omkring 3-4 grader eller sådan noget. Så nu kan man sige, at efteråret sådan rigtig er ved at komme. Og så er jeg så spændt på at se resultatet der. Og man kan sige, der har man lige hagen med at sætte sådan en skide tidsur på, fordi hvis skidtet går i baglås eller stå eller et eller andet, så tænder det ikke af sig selv, ligesom den der solcellefætter der. Men det skal jeg forsøge igen i morgen. Noget andet er, at jeg har fået sådan en sjov idé. Måske er det godt nok sådan lidt på slutningen, når der er nogen, der måske ikke synes, det er sådan helt vildt spændende, men at jeg godt kunne finde på en gang imellem at køre noget multiplayer på Farming Simulator 2015. Jeg skrev lige et par beskeder til nogen herinde på YouTube her i dag. Jeg har så ikke lige været inde og kigge, om der er nogen, der har svaret. Fordi at, så kan jeg godt finde på at lave sådan en lille multiplayer-event en gang imellem. Og så måske enten her på YouTube, eller også inde på min Facebook-gruppe, lave sådan en opslag med, hvornår er det, jeg så kører på.
Og nu er det i dag med længe siden, jeg har været på det der multiplayer noget, så jeg kan ikke engang næsten huske, hvordan det virker. Det kan måske være en gang her i aften, eller senere her, eller slutningen her i eftermiddag, at, det bliver først i aften, at jeg går på sådan den der multiplayer-ting der. Og nu kan jeg ikke huske, hvad de forskellige ting hedder, når man logger ind på det der skrammel der. Men nu hvis der skulle være nogen, der forviler sig ind, og så godt kunne tænke sig at se, hvad der er, jeg roder med, hvis jeg ellers er der, så kan man jo give sit spil eller sin gård sådan et navn. Og hvis I så finder en, som hedder Sten Smed Danmark, så er det mig. For jeg har fået sådan en sjov idé til en måde, man kunne gøre det på, så det måske kunne være lidt sjovt for nogen at være med til det. Så det var det for i dag, og nu håber jeg, at jeg får et bedre resultat med mit solfangerforsøg i morgen.